Hej og velkommen til et lille shoutout. Og der kommer lige en ny ind. Og lige nu sidder vi med Lukas, som er en hund, der hedder Benjamin. Og selvfølgelig Lasse, som vi skal give et shoutout til, fordi han jeg smadrede lige dit skilt. Jeg sagde måske, Claus. Hold lige, jeg skal nok. Jeg smadrede lige hans skilt. Og nu er han ked af det. Men hop ind og tjek ud for nogle fede videoer med, jeg gælder på Minecraft. Det her? Med Minecraft selvfølgelig. Fordi han er sej og sådan det. Og tjek serveren ud, det vil også være dernede. Som altid, og ja. Så ses vi herinde. Møgen dog. Hvorfor vil den ikke stoppe? Så er det irriterende.